den første film, jeg lavede, var faktisk en animationsfilm, som jeg lavede på sådan animationsworkshop her på Odense Film Festival. Det var dengang, jeg var 11 år gammel eller sådan noget. Det var en smuk animationsfilm om, hvorfor man ikke skulle spise stegt lever. Og det mener jeg egentlig stadigvæk ikke, man skal. Tag godt imod årets kunstneriske profil, Peter Albrechtsen! Jeg hedder Peter Albrechtsen, jeg er lyddesigner på film, og jeg er årets kunstneriske profil på Odense Film Festival. Temaet for mit program er sanselighed, fordi jeg synes, at sanselighed er helt enormt vigtigt i film og i livet i det hele taget. Det er noget, jeg går rigtig meget op i, når jeg arbejder med lyd på film, at filmene får sådan en sanselighed, og at der er sådan et univers omkring filmene, at man som publikum virkelig bliver inviteret indenfor i sådan en hel verden. I mit program så har jeg valgt ligesom på en måde at kigge sådan forskellige sådan vinkler ind i den måde, jeg arbejder med film på, og ind i de film, jeg har lavet. Der vil dels være nogle samtaler med nogle af de instruktører, jeg har arbejdet tæt sammen med, hvor vi taler netop om den her særlige dimension og sanselighed, som lyden giver til de her film, og hvordan vi arbejder med at skabe sådan en helt sådan lydlig fortælling til de her forskellige film. Altså, jeg glæder mig i virkeligheden allermest til bare at være del af festivalen. Altså, jeg synes, det der med at ligesom være her, hvor det er film, der binder os alle sammen sammen, og sådan det sociale i det, at selv i de her tider, hvor man ikke må være tæt på hinanden, så det her fællesskab, der opstår i, at vi er her alle sammen, fordi vi elsker film, det synes jeg bare er fantastisk.